Velkommen til den introduktion af Vilje til at lede. Mit navn er Sif Andersen. Jeg startede den her virksomhed og hele den her tankegang for rigtig mange år siden. I 1986 startede min egen virksomhed, KF Andersen Leadership Academy, opkaldt efter min far. Navnet Kaj Fritjof Andersen, så der er nogen, der er tvivl om det. Jeg spillede lige en lille introduktionsmelodi for jer her. Det er mottoet for alle mine kurser. Den hedder Ode an die Freude. Det betyder en hyldest til glæden og til livet. Og det er også det, der er det gennemgående tema i alle mine kurser. Det er, at det vi laver, det skal være til stor glæde for alle i og omkring virksomheden, men især også dig. Og så skal vi drive virksomhed for glæden ved livet, så det skal bidrage til vores liv og gøre det bedre over årene. Og det er det, der er mit motto. Kurserne er primært bygget op omkring tanken omkring noget, jeg kalder leadership, som er et ord, som jeg selv har ingeniert, som er en sammentrækning af to ord, nemlig leadership og elite. Det er beskæftigelse med det, hvor vi ser for sådan. Ledelse, når det praktiseres elitært. Selve programmerne kalder jeg Master in Business Leadership 1, 2 og 3. Modul 1, det hedder Viljen til at lede. Nummer 2, det hedder Leadership Communication. Nummer 3, det er Business Leadership. Alt sammen med en elitær tankegang bag og praksis. Jeg har lært mange ting over årene, og det kan jeg lige komme tilbage til, men det jeg godt vil sige rent indledningsvis, det er det, der står her. Leadership for life, og det vil sige, at det skal bidrage til det liv og gøre vores liv bedre i fremtiden, og så er der en ting, nogle få ting, jeg har fundet ud af gennem tiderne, og noget, som jeg har sat mig selv i stand til i mål, det kan jeg lige komme tilbage til. Men først og fremmest, return on talent, som jeg skriver her, vækst er en konsekvens af talent. Det vil sige, jo mere talent der er i virkeligheden, jo mere vokser virkeligheden. Men det kræver en ganske bestemt situation. Så var der hele diskussionen omkring fortolkninger af ledelse, og jeg vil gerne sige en ting omkring det, det har en meget stærk opfattelse af. Der findes ikke god og dårlig ledelse, det findes ikke. Af en ganske bestemt grund, det var god ledelse i går, det er dårlig ledelse i dag, og det der er rigtig god ledelse i dag, jamen, det er dårlig ledelse om 10-15 år. Altså det er fuldstændig irrelevant, og i øvrigt så kan vi ikke måle det. Dertil skal også siges, at når virksomheder de går igennem forskellige faser i deres i deres liv, jamen så har de brug for forskellige typer af ledelse. Men det har nok mere noget at gøre med, hvad man skal beskæftige sig med, end selve lederstilen. Det var lige det, og så vil jeg sige en anden ting til det. En ting, som jeg meget hurtigt fik fat i, meget tidlig i min karriere, det var, da jeg startede op i 1986, der fik jeg en opgave, jeg blev ringet op fra Møller. Det var Svend Vilborg, personaldirektør. Han ville gerne diskutere med mig, hvad god ledelse det var, og hvad der skulle til for at lave gode ledere. Og mit svar på det, det var, at det vidste jeg virkelig ikke, fordi alt det, jeg har lært på min egen business school, når jeg gik på Hansens Skole i Aarhus, det var det rene vås, sludder og røv, det kunne ikke bruges til noget som helst. Så derfor så sagde jeg til ham, at det vidste jeg ikke, men at jeg selvfølgelig kunne finde ud af det. Og måden at finde ud af det på, det var selvfølgelig, hvis han ville give mig 20 ledere, hans allerbedste ledere, unge mennesker mellem 25 og 45, jamen så ville jeg lave 2 timers interview med dem, og når jeg så har gjort det for 10-15 stykker eller mere, jamen så ville jeg komme tilbage til ham og fortælle ham, hvad der rent faktisk skulle til for at lave disse ledere bedre. Og jeg tager en stor overraskelse, jamen så fik jeg jo lov til det. Og det gjorde jeg så, og min konklusion den var, da jeg kom tilbage til ham og sagde, at der er ikke noget, der er fælles for alle de her folk. De er alle sammen meget succesfulde på det, de er rigtig gode til. Og det er det, der gør forskellen for dem alle sammen, og derfor så vil jeg foreslå, at vi laver en række kursusmoduler, der er udelukkende bygget på folks stærke sider og gør dem endnu stærkere og støtter dem endnu mere i det. Fordi alle andre lige, så vil de så selv blive meget bedre ledere, og dermed vil vi også få bedre resultater. Det synes han selvfølgelig var en meget god interessant idé, og da Møller havde hørt om det, så synes han, at det var der lige noget, der passede til Møller. Jamen, så var det bare med at komme i gang med det. Jeg havde 4.000 ledere igennem over 20 år, igennem de moduler, jeg havde lavet der. Og jeg lærte selvfølgelig utroligt meget af det, men jeg har også lært nogle andre ting inden da, fordi jeg var jo
interne konsulent i 10 år, inden jeg gjorde det her i 1986, så alt i alt så har jeg altså stort set mere end 45 års erfaring i det, jeg beskæftiger mig med, nemlig ledelse, når det praktiseres militært. Jeg har også haft nogle oplevelser omkring at møde de der ledere, det skal jeg ikke trætte med nu, det kan jeg gøre på kurset. Men det, jeg gerne vil sige her, det er, at jeg gerne vil opfatte virksomheden som en organisme, der udvikler sig over tiden, afhængig af den verden og den virkelighed, den virksomhed lever i. Og det er klart, at lederne de skal selvfølgelig følge med og udvikle sig hele vejen igennem, og det skal alle medarbejdere leve med også, og det er her talent, det kommer ind. Fordi hvor mange er rent faktisk i stand til at udvikle sig over årene, efterhånden som tingene de kører fremad. Det har jeg så udviklet et koncept på, hvordan man så rent faktisk gør. Og det er noget, jeg har lært af alle disse mere end 20.000 mennesker, jeg har haft på præcis det her kursus, viljen til at lede, og selvfølgelig også de andre kurser, men det her kursus især, fordi det gav mig anledning til at tale med rigtig mange mennesker om, hvad det er, der driver os til at drive virksomheder, og så spiller det godt rigtigt. Grunden til, at jeg også ville gøre det elitære, var, at jeg gad ikke at diskutere om, om ledelsen var god eller dårlig, fordi pointen den er, at det er jo ikke det, der er pointen. Pointen den er, den type af ledelse, det som ledelsen gør nu, er det, det den organisme, den virksomhed har brug for lige præcis nu, i den virkelighed, den står i. Det er det, der er afgørende. Så er der selvfølgelig nogle ledere, som ikke tror på det, men lad det nu være, hvad det er. Det kan jeg lige komme tilbage til på måde 2 og 3. Men det er helt klart, at vi var nødt til at fokusere meget voldsomt på det elitære. Fordi så går jeg med, så var jeg fri for at diskutere med folk, om ledelse var god eller dårlig. Når bare jeg sagde, at det er sådan her, det skal være, folk de skal opføre sig på den her facon, de skal gøre de her ting på den her facon. Og så var det faktisk, så gik det pludselig hen og blev målet, og dermed så var jeg også i stand til at kunne måle return on talent. Jeg kan også måle nogle andre ting, det kan vi komme tilbage til hen ad vejen. Men der var nogle andre ting, som også var vigtige her, og det var min opdagelse af, at hvis du satte rigtig mange mennesker sammen, som havde en kreativ intelligens, så skete der noget, som ledelsen ikke nødvendigvis kunne kontrollere, men som bidrog voldsomt til virksomhedens vækst, og det var det her, jeg kalder kritisk masse af talent er en eksklusiv aktiv. Et aktiv, det er jo en bil, en maskine, af ejendommen, det er patenter, det er alt muligt andet, men det er altså også en kritisk masse af talent i en virksomhed, vil jeg gerne have, at de fra nu af opfattet som et aktiv. Lige på lige linje med alt muligt andet. Det kan jeg rent faktisk måle, men det kan jeg komme tilbage til. Blandt andet på modul, der er modul 1, så lige indtil jeg leder, så fortæller jeg, hvordan man gør det. Men her, man får altså en eksklusiv aktiv, hvilket betyder, at man ikke kan kontrollere den. Og det, der gælder om, det er selvfølgelig både at kontrollere den, men også til at få kreativiteten gået i en bestemt retning. Og det er så det, jeg viser jer, hvordan man så rent faktisk gør. Alt fornyelse kommer af kreativ intelligens. Da jeg indså det, der var jeg nødt til at ændre min opfattelse af intelligens. Fordi kreativ intelligens er noget, som vi ikke nødvendigvis taler om. Men det at være kreativ og så intelligent har ikke noget at gøre med, at vi skal til at lave tegninger, ligesom i børnehaven, det er slet ikke det, sandt drejer sig om. Det drejer sig om, det er at kunne indse, hvad der er for en situation, man er i. Man kan se noget, som andre ikke kan se, men som man så indretter sig efter, og specielt indretter både virksomheden, teamen og alle medarbejderne efter, at det her det er den virkelighed, vi går efter. Og nu er det den her vej, vi skal fremad. En anden ting, som også er vigtig her, det er, at mange ledere, de kører forvirret rundt imellem formål, mål, midler og konsekvenser og resultater. Lad mig sige en ting til det. For eksempel, vækst er et resultat af at gøre rigtig mange ting rigtigt. Stigende omsætning er også et resultat af at gøre mange ting rigtigt. Stigende profit er også et resultat af det. Og der er mange andre ting, som også er et resultat af at gøre rigtig mange ting rigtigt. Men pointen den er, at jeg kan jo ikke fortælle medarbejdere, eller for den sags skyld mellemledere, at vi skal vokse, vi skal have større omsætning, og vi skal tjene flere penge. For han ville ikke ane, hvordan han skulle gøre det. Så derfor så kan det ikke være et mål for nogle ledere overhovedet. Når det så er sagt, hvad er det så, ledere rent faktisk skal gøre? Det er det, jeg laver op i 2 trin. Det hedder formål, mål, formål, mål, og herover, det hedder konsekvenser, det hedder altså ikke resultat. Men
Hvis vi gør alle de her ting rigtige, så bliver konsekvensen af det, at vi får det her år. Når vi får det her år, så vil resultaterne for virksomheden, de økonomiske og finansielle resultater, være dramatisk meget anderledes, end hvis vi ikke fokuserer på dem. Og det er det, jeg har brugt de sidste 35 år på at få sat i systemet. Jeg startede selvfølgelig meget svagt på det, men nu er jeg meget stærkt omkring, hvad det er for et koncept, der skal til for, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Model 1, og det er det, der er forudsætningen for det her, det er jo, jamen hvis ikke jeg kan fortælle medarbejderne, at vækst og omsætning, stigning og mere profit, at det er noget, de kan forholde sig til, så er jeg nødt til at gøre noget. Derfor så er formålet med ledelsen af en hvilken som helst virksomhed, også det offentlige, formålet med det er det, der står her. Det er at opbygge en kreativ masse af talent, der finder og accelererer løsninger, der skaber kunder. Er det rigtigt? Det var altså ikke omkring dig, men det her gjorde for alle ledere i enhver virksomhed. Opbygge en kreativ masse af talent, der finder og accelererer løsninger, der skaber kunder. Se, det er det, der skaber vækst. Hvis vi er i en situation, hvor vi skal overleve, så er det ikke det der. Så er det at have nogle finansielle midler, der gør, at vi rent faktisk kan overleve. Det vil sige, at vi skal have tilført likviditet, vi skal have tilført penge, vi skal have flere investeringer. Udefra, vi skal have blot nogle penge, eller vi skal have vores aktionærer til at betale flere penge, for at vi kan overleve i den situation. Men når vi snakker om vækst, så er det altså det her. Så er det det her, der er formen. Når det så er sagt, jamen, hvad bliver så målet for dig? Altså, for dig og din deltagelse i viljen til at lede, der er det det her, vi fokuserer på. Det her, det er din opgave, kun til hvorfor en virksomhed er ansat i. Start en kædereaktion af innovative idéer. Ja, du hører rigtigt. Det er det, der er din jobbeskrivelse. Det er den øverste linje på din jobbeskrivelse, der står der. Start en kædereaktion af innovative idéer sammen med dine folk. Og så står du der og så siger, jamen, hvordan gør jeg det? Ja, det er nemlig rigtigt, for det kan du ikke gøre det. Du er nødt til at involvere alle dine folk. Alle, du har omkring dig, også dine kolleger og dine chefer. Alle skal involveres i det her. For ellers kommer det simpelthen til at virke. Så hvis vi skal have vækst i den her virksomhed, og hvis det der overlevelse, det er 1-1, ja, så hvad skal der så til for at lave 1-4, og hvad skal der til at lave 1-10 eller mere? Og det er lige præcis det, der står her. Her står der, accelerere. Det er altså nemt. Et er at vækste. Andet det er at accelerere den vækst. Det er to vidt forskellige ting. Så når jeg kigger på virksomheden her, så kigger jeg på dem over tre faser, tre situationer, de værker virksomheder, de kommer hjem efterhånden, som de lever længere og længere og længere. Så det starter en kædereaktion af innovative idéer. Hvis du får fat i det, og accepterer det, så kan jeg til gengæld fortælle dig, at de her seks intelligenser, jeg har til at stå her, som midler, er noget, som vi alle sammen har, men som vi sjældent har fået lov til at træne. Lad mig tage det. Det her, det er resultatet af 20 års observationer. Mere end 20 års observationer. Og 20.000 mennesker. Hvad er det egentlig, der gør, at man kan det ene eller det andet, og hvorfor kan man ikke gøre det, og så videre, så videre. Derfor så definerer jeg 6 typer intelligens, som ikke nogen, du har hørt om før. Din kreative intelligens, der nævnte jeg før. Hvad er det? Jo, det er dig på din lyse side af din menneskelige natur. Dig, når du er aller bedst. Det der, alle mennesker kan lide dig. Det der, hvor du kan lide dig selv. Det der, hvor alle synes, at du er fantastisk som leder. Alle mennesker synes omkring dig, at du gør alle de rigtige ting hele tiden. Og hele pointen af det der, det er jo, at så gælder om at holde sig der. Ikke noget med at få tilbagefald. Det der. Og det viser jeg, hvordan man gør. Det er ikke særlig svært. Men du vil blive forbavset og imponeret over dig selv. Din evne til at give og fylde andre med livskraft. Den har du aldrig hørt før. De fleste de snakker om motivation. Men når de snakker om motivation, så snakker de om motivation på en måde, så det er helt tydeligt for mig, at de ikke kan fatte en brække af, hvad det drejer sig om. Motivation er i virkeligheden stadig forkert. Det hedder motiv action. Altså motiv action. Det er motivation. Det er det, der står der her. Når du gør det, så står der her, din evne til at give og fylde andre med livskraft. Hvad betyder det? Jo, hvad får folk livskraft af?
De får livskraft af at beskæftige sig med det, de godt kan lide at gøre. Det er de rigtig dygtige til, og det andre mennesker også synes, de er dygtige til. Jamen, så kan det blive det, at løfte op i en højere enhed. Folk, de arbejder nat og dag på det der, ikke? Og de nægte fælde ringer klokken 8 om aftenen og spørger, hvornår du kommer hjem, og så siger du, gud, klokken 8, jamen, nu må jeg hellere sætte dem hjem. Jamen, det er jo fordi, at du har fået så meget livskraft i løbet af dagen, sammen med at være sammen med alle dine kolleger, og du får afleveret så meget til det andre, så det bliver rent halleluja-fest at gå på arbejde. Det er det, sagen drejer sig om her. Så det er virkelig noget, som holder dig i gang. Så er den her, der hedder din udholdenhed og styrke under pres. Det er ikke noget, vi er særlig meget trænet i, men nogle mennesker er dygtigere til end andre. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at der er en ubalance i din balance i livet. Det har intet at gøre med dit arbejdsliv, og det har intet at gøre med dit privatliv. Det har i det hele taget noget at gøre med, hvordan du ser dig selv. Fordi hvis du får stress, det kan jeg godt forstå, men så er det jo fordi, der er en ubalance. Den balance, den skal løftes op, så der er fuldstændig balance på den ene og på den anden side, uanset hvad du beskæftiger dig med. Men det er jo en mental balance. Sammen med de resultater, du skaber, de skal hænge sammen. Når du gør det, jamen så har du den der balance i livet. Til gengæld, hvis du har en balance i livet, så vil du også vide, hvordan du skal håndtere situationer, hvor du kommer under pres. Når folk får stress, jamen, så er det fordi, de aner, hvad de skal gøre, når de kommer under pres. De kan simpelthen ikke. De kan ikke håndtere den situation, fordi deres liv er i ubalance. Det tager vi en meget lang diskussion omkring, men det er der selvfølgelig også opskrift på, hvordan vi gør det. Men det der, det er jo en intelligens i sig selv. Ligesom den der, og ligesom den der. Og ligesom den der. For her, der står der, glæde og begejstring. Altså, ja, hvad vil jeg sige? Nej, det er ikke et spørgsmål om, at du skal rave rundt med lærlig glæde. Det er ikke det, sandt drejer sig om. Du skal være glad for det, du har nået i livet. Fordi det er jo, når alt kommer til alt, ikke særligt. Det er jo, når alt kommer til alt, beundringsværdigt det, du har nået. Det vil jeg også vise dig på kurset, at det rent faktisk er tilfældet. Og du kan så godt være glad for det. Alt, hvad du har opnået. Det vil sige, din bil, dit job, din ægtefælle, din svigermor, din svigerfar, alle de der situationer, du kommer i hver eneste dag, bare når du vågner op om morgenen, så siger du til dig selv, jamen det bliver en fantastisk dag. Det er det, der skal til her. Det er lige præcis det. Og lad os bare tage et meget banalt eksempel. Kan du huske, da du fik din første bil? Hvor glad var du for det? Jamen der var jo ikke en ende på glæde. Du ringte til din svoger og sagde, nu er bilen købt, og den er betalt. Jamen det er jo fantastisk, du kørte ekstra tur rundt i byen sammen med din kæreste. Ikke? Jamen, da du gik i seng, ikke, så kiggede du lige ud mellem gardinerne for lige at se, om den stod dernede nu. Jamen altså, du kørte på arbejde, fantastisk. Hvor glad var du for den bil? Det er rigtigt. Hvor glad er du for den nu? Ja, det er rigtigt. Du tager det som selvfølgelig, og du er ikke glad for den. Det er din favoritbil. Hallo? Du har ikke købt en bil, du ikke kan lide. Det kan du bare se. Og nu sidder du ude på motorvejen i en kø, der tager 2 timer at komme ud af. Ikke? Du er stiktosset, du brokker over alt muligt. Skælder og spænder over telefonen, og hvad med jeg? Og tag det lige roligt. Altså, det er din favoritbil. Hvornår får du lov til at sidde 2 timer i din favoritbil fuldstændig alene og nyde den? Prøv lige at mærke sæderne, ikke? Og gear stang, ja, hvad det er. Der er jo ingen ende på det, ikke? Så du sidder og nyder livet der, i den der bil. Nej, sådan er du jo ikke. Det er jo forfærdeligt. Det er det. Du kan ikke engang styre din egen glæde, men når der er grund til at være glæde, og vise din begejstring, når der er grund til at være begejstret. Projektledere. Ja, det er jo rigtigt, ikke? Altså, projektledere. Har du nogensinde gået i ekstase, når du er færdig, fordi det var et fantastisk projekt? Nej, det gjorde du ikke. Du bliver omkøbt lidt nervøs, da du virkelig sagde, når du er færdig. Du har ikke styrt det. Men det får du nu. Så er det, og så er det med klarhed og dømmekraft. Ser du tingene klart i livet, eller er det sløret, det du kigger på, og dermed så får du forkert dømmekraft, du tager med stor præcision den forkerte beslutning hele tiden. Med stor præcision. Det kræver klarhed at kunne gøre det. Og hvordan får man så styr på det? Jo, man får styr på det på følgende facon. Du går ind og siger til din chef, du ved, hvad du gør i dag. Jeg er så glad for mit job, og jeg er specielt meget glad for at have dig som chef. Han bliver selvfølgelig fuldstændig overvældet, hun, eller hvem du er. Ikke? Og så siger du, jamen altså, hvis det er for mig, så kan jeg godt hive det lidt ned, men jeg synes stadig, du er god, og jeg er meget glad for mit arbejde.
Så siger folk, cifrene, sådan kan man ikke være. Nå, synes jeg, det var værd. Kan du ikke bare lige gå ind og sige det, og så komme tilbage igen? Hvad er det, du forhindrer dig i det? Nej, se, det ved du ikke engang. Men jeg kan fortælle dig, hvad det er. Det er din mentale forsvar. Jeg kalder det immunforsvar. Dit mentale immunforsvar begrænser, at du er i stand til at kunne gøre det. Er det fantastisk? Kan du holde talen for din svigermor og fortælle mig, hvor meget glæde du er for hende? Hvor meget hun ligner din ægtefælle? Kan du det? Det kan du bare se. Dit mentale immunforsvar, det holder dig væk fra alt muligt. Det hedder ikke modstand mod forandringer. Det hedder, dit mentale immunforsvar spiller dig et pus. Sådan er det også med organisationer. Det hedder ikke modstand mod forandringer. Det hedder organisationens, organismens mentale immunforsvar forhindrer os i at gøre det hurtigt. Når man så får du lige pludselig et helt andet syn på, hvad modstand mod forandringer det er. For det er lige præcis det, og ikke noget som helst andet. Det er ikke noget med, at de er modstandere af forandring. Nej, det er de ikke. Men der er indbygget i kulturen noget, der gør, at det kan ikke lade sig gøre. Eller det kan kun vanskeligt lade sig gøre. Så må vi se at få styr på det, og så lære folk hinanden. Og det er præcis det samme med dig. Så du gør, det du ser klart, men din dømmekraft er sat ud, fordi du bedømmer situationen forkert, at det er noget, du ikke kan. Slut af røret, du kan alt muligt, men det vil du finde ud af, når du går hjem fra kurset. Så er der den der, som hedder handlekraft. Handlekraft er at kunne gøre også de ting, som du ikke nødvendigvis kan lide at gøre, men som du ved er nødvendigt at få gjort, og så får du det gjort. Nogle mennesker, de trækker det der, de er uendelige, og de håber på, at det forsvinder. Det gør det alting jo efter 100 år, men altså, det er jo nu, vi lever, og det er nu, det skal gøres. Og så er der altså mange ledere, der foretrækker kun at gøre det, de kan lide at gøre, og de bliver sikkert udmærkede ledere. Men de fremragende og de elitære ledere, de gør en helt anden ting. De gør også det, der er nødvendigt at gøre, også så det går rundt på dem selv og andre. Men I skal stadigvæk huske, at det skal have et livsformål, og man skal være glad for det, man har med at gøre, og derfor så må vi jo se, hvad det er for et formål, vi har. Og det er jo klart, at når tiderne skifter, og vi ikke lige er helt forberedt på det skift, der kommer, ja, så bliver man altså nødt til at tage nogle beslutninger, som ikke nødvendigvis er morsomme, men som er nødvendige til. Det kommer vi også meget lidt på, hvad man skal til der, og jeg lærer dig rent faktisk de ting, også hvordan man rent faktisk gør det. Når det så er sagt, så er konsekvenserne ved at deltage på det her forbud og lære alle de her ting, lige præcis det, der står derovre. Så konsekvensen, det er ikke vækst osv. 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 Det er et resultat. Det er et resultat af at gøre alle de her ting rigtigt. Det, der står her rigtigt. Og når vi så har gjort det, jamen så får vi gjort alle de her ting rigtigt. Og så tjener vi penge. Og du bestemmer selv, om det er 1-1. Du ved, det var den barske måde at lede på. Eller 1-4. Så involverer vi folk. Og når vi så accelererer den forretning, så accelererer den. Jamen så er det herovre, så er det 1-10. Så 1-1, 1-4 og 1-10 eller mere. Men det er simpelthen ud. Hvad er det, du vil? Herovre, en af konsekvenserne er, at du får mulighed for at brillere. Og kurset vil give og fylde dig med livskraft. Du vil simpelthen føle, når du tager derfra, at det her er det mest fantastiske, du har været udsat for, og at du er selv så fantastisk, du har aldrig nogensinde lov til at vise det til nogen som helst. Men det begynder du på lige præcis nu. Ikke? Og så er det lige snart, du forlader kurset, jamen så begynder du i gang. Hvad er det så, du rent faktisk lærer? Jo, du lærer de her fire ting her. Det her det er ligesom de fire hovedoverskrifter på det, vi beskæftiger os med. Din personlige udstråling. Jeg hader diskussionen om lederstil. Jeg vil overhovedet ikke røre med en lille tang. Det er ikke andet spekulationer og forestillinger, som folk kan køre alting fuldstændig ud af et sidespor. Det drejer sig om, det er din personlige udstråling. Den her skjorte, den er hvid, af en ganske bestemt grund. Den reflekterer alt lys. Den udstråler hvidt, fordi den udstråler alt det lys, den rammer. Mit slips her, det er rødt. Ja, det er rigtigt. Det ser ud, som om det er rødt. Men det er i virkeligheden ikke rødt. Men det gør, den røde farve,
den holder alle de andre farver tilbage og udstråler rødt. Og det er derfor, vi ser den rød. Hvis vi nu skal se dig, kigge på dig, hvad er det så, du udstråler? Kan du huske, at chefen sagde over i hjørnet der, og han var sur og tvær hver eneste dag? Ja, det var det, han udstrålede. Han synes selv, at han var fantastisk. Det var han sikkert også. Det var bare svært at få øje på, fordi han vidste aldrig. Så hvad er det, du udstråler? Hvis du gerne vil have, at vi skal opfatte dig som et fantastisk menneske og en virkelig dygtig leder, jamen så er det, du skal udstråle. Nej, det er ikke svært. Det viser jeg, hvad man gør. Du skal bare fortælle mig, hvordan du vil udstråle, og så får vi dig til det. Og så kan du øve dig på det kursus, og så får du den udstråling, du lige præcis gerne vil have. Og den virker hele vejen rundt, både i familien og derhjemme, og når du er til fest, og hvad ved jeg. Så du styrer din udstråling så meget, som du kan. Og så øver du dig på det, og 5 år kan du komme meget ved det. Ingen. Så praktiserer du leadership. Mit leadership-koncept består af 10 punkter. Det er 10 punkter, som du skal være rigtig dygtig til, og hvis du kan beholde dig på de 10 punkter, 10 intelligenser, ja, det er jo 10 plus de 6, ja, nu er vi oppe på 16. Vi når 52, inden vi er færdige. Men det at praktisere leadership er at gøre nogle ganske bestemte ting hele tiden. En af dem, det er selvfølgelig, at du kan få andre mennesker til at blive kreative. At du kan få andre mennesker til at synes, det er sjovt at arbejde. Og at de bidrager med noget, der er fornuftigt. Det kommer vi på her. Hernede der, på de sidste to her, der møder du 2 ord, som du synes er lidt mærkelige i den her sammenhæng. Men det er det ikke. Du vil blive voldsomt overrasket, når du finder ud af iscenesætte velvære for alle omkring dig. Velvære, det er sådan noget, folk de tror, at nu skal vi have mere rødvin, længere ferie og lønforhøjelse. Glem det. Du vil blive voldsomt forbavset, når du finder ud af, at en af de første punkter, man skal være rigtig dygtig til, hvis man skal have velvære, det er, at man altid overkommer de præstationer, man sætter sig for, og man gør det rigtigt. Og jo større og større præstationer, jo mere og mere velvære. Ja, jeg er helt sikker på, at det kommer bag på dig, men sådan er det. Det vil sige, at når du er færdig med det kæmpe præstation, der, som du nu får afledt, så kigger du selv ud på spejlet, ud på bagværelset og siger, nå, det gik da vist helt godt. Og så har du faktisk ret godt. Det hedder velvære. Du er blevet forbavset. Herinde har vi et andet ord, det hedder comfort. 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 Folk de tror, at det er noget med at få en større hængekøje. Kom et sted hen, man aldrig har været før, gerne under en palme, og så er der med en eller anden kold øl eller solvand i hånden. Det er det ikke. Komfort er, at du altid bruger dine stærke sider, uanset hvad du laver. Du lærer, hvor begrænsningerne er, og hvor de andre skal tage over. Du siger, jeg kan hertil, og du tager over derfra. Det er at lære at styre komfort. Det vil sige, at du er meget komfortabel med altid at gøre det, du er rigtig dygtig til. Og det er jo det, der er komforten. Overrasket? Yes. Det tror jeg på. Min opfattelse af velvære og komfort fik jeg fra Oxford Dictionary, der er lidt efter den klassiske opfattelse af velvære og den klassiske opfattelse af komfort. Og det var lige præcis det. Der er 4 punkter her og 4 punkter der, og når du bliver rigtig dygtig til det, så har du ændret dig selv så voldsomt, så andre mennesker, de vil lige forsøge at have den samme overfart på, så du simpelthen ikke kunne kende dig, genkende dig. Fordi at du vil lave så, på så mange ting af de ting, som du har med at gøre. Alle de her ting, som jeg nu har nævnt her, plus rigtig mange andre ting, er det, vi gennemgår på Olet. Viljen til at lede. Du går ind på www.kjandersen.com/booking. Så kan du finde en kursus, som passer dig. Hvis det er i Aarhus, så er det dansk. Hvis det er alle mulige andre steder, inklusive København, så er det på engelsk. Du kan komme mange eksotiske steder, end du bestemmer. Og så glæder jeg mig bare til, at du kommer. Altså, og bliver velkommen. Det bliver fantastisk. Welcome to